Hej, elsker du Minecraft og elsker du julen, så lyt efter nu. Fordi at på mc.eventurecraft.net, som er min server, så har vi altså et juleevent. Det er 24 dage med nye udfordringer hver evig eneste dag. Udover det er der en lille landsby, du kan gå rundt i, hygge, købe dit eget dejlige juletøj. Og du kan købe nogle hyggelige småkager, som du kan spise julemåneden op til. Det bliver bare kanon fedt, det bliver rigtig sjovt, så jeg håber, at du har lyst til at kigge dig ind. Det er altså mc.eventurecraft.net, som også står her lige under mig, eller sådan noget i den stil. Det er monsterhyggeligt, og det bliver mega fedt. Du kender måske allerede vores server fra fortabt.net, som er den samme IP egentlig, som er et eventyr, hvor du er fortabt, og hvor du skal redde dig selv. Så jeg håber, du har lyst til at besøge vores servernetværk, både med fortabt, men så sandelig også vores julekalender, som kører fra den 1. december. Hvis man gennemfører de her forskellige julekalenderhaløjser, så får man altså også mulighed for at købe sig til nogle fordele på vores andre server. Det vil sige, har du tænkt på at starte på fortabt, så kan du altså gå ind, spil julekalenderen, og så de 24 point, du kan få via julekalenderen, kan du bruge inde på fortabt, for eksempel, for at få en masse fordele, sådan at det bliver nemmere for dig at starte derinde også. Så jeg håber, du har lyst til enten at besøge fortabt, forsøge vores julekalender, eller noget i den stil. Det bliver mega fedt, og jeg håber, jeg ser dig snart. Udover det, så hvis nu, at du stadig sidder og kigger med og tænker, wow, ham der, han er mærkelig. Hvad er han for en? Så har jeg altså også min egen YouTube-kanal, hvor jeg uploader videoer fra fortabt og fra alle mulige mærkelige forskellige ting. Det er hovedmæssigt Minecraft, og hvis du har lyst til at se noget af det, så kan du også trykke linket, der er her, eller sådan et eller andet den stil. Og så er der også mulighed for at komme ind og på min kanal og se nogle af mine videoer. Fordi at, så er der også mulighed for det. Men jeg håber i hvert fald, om ikke andet, du vil besøge hjemmesiden for vores for vores dejlige juleeventyr. Fordi jeg tror, det bliver fantastisk sjovt og fantastisk fedt. Vi åbner hver eneste låge i dagstimerne klokken 16:00, hvor jeg også kommer til at livestream alle dem, det er muligt for mig. Og i weekenden kommer vi til at åbne klokken 2, altså klokken 14:00, midt om dagen. Så det bliver mega fedt, og vi kommer til at køre en masse hype på det, og vi kommer til at køre alt muligt sindssygt. Måske nogle giveaways i streams, et eller andet, jeg ved ikke. Det bliver bare mega fedt ved, at vi kommer til at hype det her så sindssygt. Så du skal være en del af det. Jeg tror helt klart, at det her bliver noget, som du kommer til at synes, være mega fedt, hvis jeg synes, giver det en chance. Så tak fordi I så med, og så håber jeg, at vi ses snart igen et eller andet sted. På min kanal, på min server, et eller andet dejligt sted. Gør det godt! Og så er det bare slutte af som at sige, alle mine dejlige freaks, fordi det er alle folk, der gider kigge på mig. Og så abonnerer til mig, de er nogle dejlige små freaks, og jeg elsker dem. Kan det godt? Alle mine dejlige freaks, indtil vi ses næste gang. Bye bye!